Alex er blevet gode venner med en lille dreng på hans egen alder. Det er Victor. Når de så er færdige med at spise, så skal de løbe. Så løber de to knægte rundt og leger og generer alle gæsterne. Victor, han er 3,5 år gammel. Så han er 1,5 år ældre end Alex. Så han løber lidt hurtigere end Alex.